Velkommen til denne healing til dig fra ærkeenglen Gabriel. Rigtig god fornøjelse. Sæt eller læg dig ned og find dig rigtig godt til rette. Fokuser på dit åndedræt og forestil dig, at du på dine indåndinger indånder ny energi, ny livskraft og lys. Forestil dig, at du på dine udåndinger giver slip på bekymring, giver slip på spænding, og giver slip på energi, som du ikke længere har brug for. Og så beder vi nu ærkeenglen Gabriel om at åbne en stor lysende pyramide omkring dig. Og vi beder ærkeenglen Gabriel om at fylde denne pyramide op med sin energi. Ærkeenglen Gabriel er tæt forbundet med vandelementet. Så forestil dig nu, at hele din krop nu bliver skyllet igennem af Gabriels energi. Nøjagtigt ligesom et lysende brusebad. Og energien skyller alt det væk, som du ikke længere har brug for. Alt det væk, som ikke er din energi, og som ikke resonerer med dit lys. Denne rensende energi strømmer hele vejen ned igennem dit hoved og hele vejen ned igennem hele kroppen. Og du behøver slet ikke at forholde dig til, hvad du slipper, hvad der bliver renset ud. Du behøver bare at overgive dig til energien og lad energien klare resten.
Gabriels energi fylder dig med ny livskraft, vitalitet. Men også en fornyet energi i forhold til den måde, du kan udfolde dig kreativt på. Forestil dig nu, at Gabriel placerer sig foran dig. Og at Gabriel ligesom holder hænderne op foran dit solarplexus. Og med en kraftfuld energistøvsugereffekt, så suger Gabriel nu al den energi, du ikke længere har brug for, ud af dit solarplexus. Forestil dig så, at Gabriel nu stiller sig bag ved dig. Og med sin energi og vandelementet, så skyller Gabriel nu dit solarplexus fra bagsiden og frem efter. Med den klareste energi. Og på samme tid begynder dit solarplexus at lyse mere og mere op. Måske kan du se dig selv lidt udefra og forestille dig, at du er placeret i den her lysende pyramide sammen med Gabriel. Omsluttet af Gabriels energi, og at du generelt lyser mere og mere op, og særligt dit solarplexus bliver mere og mere lysende.
så kan du takke Gabriel for samarbejdet, og takke Gabriel for det redskab, du nu har fået til at rense dit solarplexus. Så går du igen i kontakt med dit åndedræt. Mærker du trækker vejret. Mærk, at du er til stede i din fysiske krop. Mærk, at du er i et fysisk rum. Måske har du brug for at bevæge dig lidt. Og når du er klar til det, så kan du åbne dine øjne. Men du er selvfølgelig også velkommen til at blive liggende lidt. Tak.